Så er vi kommet til lidt grafisk basis detaljering eller bearbejdning af de her views og objekter. Hvis vi starter med objekterne og linjer, så de her objekter, vi arbejder med, dem kan man jo slukke i den her Visibility and Graphic Overrides. Og vi kan altså også bearbejde de enkelte linjer. Hvis der nu er nogle linjer, som vi simpelthen ikke kan få fjernet, så kan man altså skjule nogle linjer. Kan vi bearbejde noget på view-niveau, og det kunne være sådan noget som visual style, om det skal være hidden line, shaded, eller det kunne også være sådan noget, at vi kunne aktivere nogle skygger, som der kunne få opstalderne til at se lidt mere livlige ud, og for at skabe noget dybde i. Og så er der sådan noget som, at man kan sætte en baggrund på, men det ved jeg ikke rigtigt. Det er ikke noget, jeg selv bruger som sådan, men jeg kan vise nogle af de funktioner. Og som sagt, så kan vi selvfølgelig også editere Mostox-forholdet og detail level. Men for de her skitsetegninger, hvis vi skal kalde dem det, jamen så vælger vi bare at bruge det her kors detaljeringsniveau, som der er det laveste detaljeringsniveau. Så hvis jeg nu vil bearbejde noget her i mit view her, omkring objekterne, jeg markerer mit view, går ind i viewet, Activate View, så kan det godt være på sådan et simpelt snit her, at der ønsker jeg altså ikke se mine section lines. Så dem kan jeg altså markere. Så skal jeg højreklikke og sige Hide in View, og så vil jeg gerne slukke hele kategorien. Som tommelfingerreglen skal man aldrig gå ind og sige Hide Elements, for det er drønsvært at finde ud af, hvordan har jeg så fået slukket det ene element, for det kan man nemlig gøre på mange måder. Så hvis det er fordi, jeg vil slukke alt, hvad der hedder section lines, så er det bare i category. Så slukker den alle i mit view. Så kunne det også godt være, at jeg ikke ønskede at se mine modullinjer. Dem kunne jeg så også markere her. Men jeg kunne også gå ind i det her Visibility Overrides og trykke VV. Og det er egentlig det samme, som jeg gør, når jeg ligesom valgte det med højreklik. Hvis jeg går ind under Annotation her, i virkeligheden så er der jo de her forskellige typer af Revit, eller med forskellige objekter. Hvis I nu bare holder til Architecture, så er det kun de objekter, family, som vi har arbejdet med. Det er bare så, at der er mange færre categories nemlig. Så det var min grids. Så dem kan jeg jo gå ned under grids. Jeg trykker G, så springer jeg ned til G. Så kan jeg slukke min grids her og trykke Apply. Så forsvinder de så. Og hvis jeg nu skal jo have hvis jeg skal have tændt noget igen, så skal jeg så igennem Visibility Overrides for at tænde tingene igen. Så kommer det altså frem. Men ellers synes jeg, at det er lettest at markere det. Højreklik, Hide in View, Category. Så var der for eksempel trappen her. I virkeligheden så er der en væg her, og man ser måske vil ikke se den her streg her. Så hvis jeg tegner en væg her, så vil den altid tegne en streg her. Er der en måde til ligesom at skjule streger? Hvis jeg går til Modify, så er der noget, der hedder Linework, genvejen af LW. Hvis jeg aktiverer den, så kan jeg så overskrive linjer, som jeg markerer. Så det kan jeg altså lave invisible lines, altså skjule linjer. Så hvis jeg nu markerer på her, så skjuler jeg altså denne her linje her. Det kunne godt være, at jeg vil have mit grafiske udtryk til at være lidt mere eller det her, hvor jeg ikke så den her møde mellem trappe og væg. Fordi det går måske ud i et i virkeligheden. I Revit så kan man altså ikke få den til at smelte sammen to forskellige objekter på denne måde, når det er en trappe. Så der kunne jeg bruge den der hedder Linework. Mostox-forholdet, det giver sig selv, så skalerer den anderledes tegningen. Min detail level, som jeg sagde på det her niveau, så bruger vi et kors, altså det laveste detaljeringsniveau. Og så viser den de her simple, udfyldte konstruktioner. Hvis jeg nu vælger her på min visual style, så kan jeg altså vælge mellem forskellige visual styles. Hidden eller shaded, det kan man også prøve at rode lidt med. Men umiddelbart hidden line måske den mest simple. Så kunne jeg tænde nogle skygger, og det er den her, der hedder shadows. Måske ikke lige det bedste eksempel her, men der kan man altså tænde nogle skygger. Den laver selvfølgelig skygger nu, der hvor jeg skærer min model. Det er derfor, der er lys herinde selvfølgelig. Men jeg kan altså justere på mine skygger ved at gå i den her sol her. Og så kan jeg sige, at det skal komme fra top left i stedet for. Hvis det nu er det, jeg ønsker i stedet for. Det er måske mest relevant i forhold til nogle opstalter at kigge på skyggerne. Så der er nogle her, man også kan rode lidt med. Jeg åbner lige et 3D-view her, for at vise den sidste ting. Så hvis jeg klikker herover under min properties, det er faktisk det at gå til VV, det er egentlig det samme som at klikke herover. Men hvis jeg klikker på den her, der hedder Graphic Display Options her, så får jeg den her menu frem. Og der kan jeg faktisk også gøre nogle af de samme ting, som jeg lige har vist her. Der kan jeg også lege lidt med transparentheden, hvis det er det, jeg ønsker. Eller nu når jeg står i 3D, så kan jeg give den en tykkere silhouette streg.
Så der kunne jeg måske tage en af de tykke streger her. Jeg skulle lave sådan lidt tykkere streg omkring dens ydre geometri. Shadows, det er egentlig den samme, som ligger hernede. Men der er en anden der hedder Show Ambient Shadows, som der kan give sig lidt mere dybde i tegning her. Hvis I kan fornemme det her. Så kan man selvfølgelig kombinere de to her. Så det er sådan en hurtig måde at ligesom give lidt mere dybde med den her Ambient Shadows. Her der kan man styre lidt på kraft ens shadows er under lightning, og hvor meget eller hvor lys modellen skal være. Som sagt, det var den der background, som jeg snakker om. Den er måske ikke sådan super, men jeg kan sætte et eller andet sky på, og så laver den sådan, eller gradient. Hvis jeg lige trykker OK her, og de roterer, så på et eller andet tidspunkt, så bliver den sådan grøn. Jeg tænker, at det er nok bedst at lidt mere simpelt. Den kom jeg så til under Properties og Graphic Displays, og der var nogle forskellige undermenuer her, man kunne skrue lidt på. Så det næste, det kunne være sådan noget editering af selve objekterne, i forhold til det, hvordan konstruktionerne bliver vist, som vi egentlig tidligere har sat til de her forskellige farvede ting. Og der kunne jeg jo så, hvis jeg går tilbage til et snit her, kunne det måske være lidt finere, hvis det nu helt var gråt for eksempel. Så kunne jeg jo markere min væg og gå under Edit Type og ændre til at være den her grå her og trykke OK, og så bliver de så grå alle de der vægge her. Det måtte jeg så gøre for alle mine objekter her. Og så er der en ting mere, som jeg kunne vise her. Hvis I nu ikke alle har fået top-attachet væggene til gulvene her, så var det, at de markerede en væg og sagde attach til floor. Men så kunne det godt være, at jeg ønskede, at det ligesom skulle smelte endnu mere sammen, at den ikke havde den der lille streg her imellem. Der kunne jeg altså bruge en, der hedder join, der er joiner-geometri, altså sådan rent visuelt. Så når jeg aktiverer den, så markerer de to dele, jeg vil ligesom joine sammen. Og så laver den altså sådan et grafisk udtryk. Og man behøver ikke engang sige top attach, men senere hen, så skal vi top attach. Så på den måde kan vi ligesom begynde at bearbejde tegning og få endnu mere simpelhed ind i den. Grunden til, at den ikke gjorde det her, det er, fordi jeg har mit tegningsunderlag tændt. Så hvis jeg går ind og slukker det under min importet kategorier og slukker for de her 2D, trykker OK. Så den eneste sorte streg, der er tilbage, det er altså min level. Den kunne jeg selvfølgelig også vælge at slukke. Markere den, højre klik, hide in view. Kan få alle mine ting til at ligesom smelte sammen og få en meget simpel tegning ud af det. Der kræver selvfølgelig, at jeg går ind og giver den samme farve, før de smelter sammen. Og det var bare at markere objektet og sige, ændre det her coarse scale fill til samme grå farve, og så vil det så smelte fint sammen. Så er der den her, som jeg har snakket lidt om, hvordan vi får nogle af de her hjørnesamlinger, de her walls, til at måske gå bedre sammen. Vi kan kigge en lille smule på det. Det er ikke sikkert, at det bliver noget problem i virkeligheden. Men der var jo noget her. Men jeg tror faktisk, at hvis jeg nu bare giver den her væg, som jeg brugte her, det er jo ikke den samme væg som den der, og giver den samme grå her, så vil det smelte sammen. Så man kan sige, nu er der altså ikke noget problem mere, at det ser ud på den måde, det gjorde. Og så kan vi altså få nogle rimelig enkle tegninger ud af det. Der er faktisk det her hjørne heroppe. Det er måske relevant at gå ind og prøve den der wall join. Wall join, den ligger heroppe ved siden af join. Så kan vi altså se her på den der wall joins. Sådan to vægge alene har 5 muligheder i det her eksempel til at joine sammen. Så kan man jo godt forestille sig, hvad der sker, når vi har 4 vægge, der mødes her. Så kan der være et utal af kombinationer. Men hvis jeg aktiverer den og klikker over en vægsamling, så bliver den ligesom aktiv, og jeg kan gå ind og tabe mellem forskellige måder, tingene kan mødes på. Og tit så må man lige klikke igennem her, og nogle gange så lykkes det ikke helt at få det frem, som man ønsker. Så var lige det her tilfælde, så kan det være, at jeg bliver nødt til at hive lidt i den her. Så nogle gange så er det noget lidt drilsk noget det her. Og så kan jeg eventuelt bare join dem der sammen. Men ellers burde jeg kunne komme frem til det. Så man kan tabe imellem, hvordan de møder hinanden. Og så er der 2 måder. Der er den, der hedder bot, altså hvordan det er sådan en endesamling. Og så er der den der meter, som der er sådan en diagonal sammenskæring. Det er et dårligt eksempel, det her. Tag de her i stedet for. Så vil sige, denne der er en bot-samling, hvor denne her støder på denne her. Og det er vist med sådan en lille grå streg her. Nu tog den her meter i stedet for, så laver den sådan en diagonal sammenskæring. Typisk er den her klart at foretrække, når man samler vægge, men ikke i det her tilfælde. Den er lidt mere vanskelig, den her. Der var den. Så nogle gange skal man bare lidt tålmodig, så kommer man rigtig frem.
Og til sidst, jamen, så kan man også gå ind og editere sit terræn her, hvis man ønsker at have noget fyldfarve i det. Men jeg tror, der er rigelige funktioner, man kan lege med her, og prøve at få det frem i ens tegninger, som man ønsker.